성령의 깨어짐. 스키야 좀 이렇게 깔끔하는데요.
kom nu i gang. Thank you.
Hvad laver jeg? Det lyder ikke så lidt. Det er to lange returneringer, så forbi. Thank you.
Det er godt, der er luft i midten her. Okay. Jeg bare lige, hvad det er. De to jeg kan ikke sige, hvor langt den er nede. Der er bare